Golden Ocean Hotel i Tianjin, Kina. Jeg ved ikke, hvorfor det hedder Golden Ocean Hotel. Jeg kan i hvert fald ikke se noget gyldent hav nogen steder herfra. Det her er viewet fra mit hotelværelse. I den bygning her, der holder NNIT China til. På 21. etage. Læg mærke til bybilledet herude. Det ser tåget ud. Det er det ikke. Det er smog. Det er simpelthen den mest forurenede by, jeg nogensinde har været i. Det er helt ekstremt. Mange mennesker de kører rundt med masker for at undgå at få den værste forurening ned i lungerne. Det er simpelthen, det er bare smog. Byen er indhyllet i forureningen fra kulværfter og den store industri, der ligger lige lidt uden for byen. Ikke så rart.